Goddag. Jeg hedder Lars, og jeg er fra Værk 9000. Og jeg skal snakke om event. Event er jo ret til vidt begreb, og mange kan tænke, jamen hvad er event? Jeg har set event. Det var en mand på salon. Det er ikke event i mit perspektiv. Det er langt fra event. Det er et ret godt eksempel på, da jeg på et tidspunkt søgte eller kiggede efter en eventmagerstilling, og så var det sådan en koordinator, der skulle stå i et supermarked. Og det jeg mener event kan, det er ikke at give folk lidt mælk, men at give dem en oplevelse. Så hvis man kigger på, hvad event kan i forhold til ordbogen, så er det et stort planlagt kulturelt arrangement, ofte bevidst iscenesat, for at tiltrække stor opmærksomhed. Bemærk ordet stort. Før event virker, så er det nødt til at være stort. Det er nødt til at gøre en forskel. Og det event, det kan skabe en masse attention, synergi, forandringer i byrummet, en oplevelse og frem for alt værdi. Men de her ting, de er rigtig vigtige, især en by som Aalborg, hvor at man ser butiksdød og sådan nogle ting, der begynder at ske. Så derfor, for at få noget liv ind i byen, så er vi nødt til at skabe noget attention. Det firmaer og organisationer kan opnå, det er, at man kan skabe begivenhed sammen med medvirkende aktører. Man kan lave en god historie, det kan være den, man fortæller i eventen. Eller samarbejde, det skaber pres og medier, og lige pludselig har man mulighed for at eksponere sig helt vildt på en ny måde. Det, der også er ved eventen, det er, hvis I kigger her, det er min tegning af synergi. Det er, at man lige pludselig har et koblingsfelt mellem alle mulige forskellige kunstarter, så man kan koble sammen i en event. Man kan koble samba med kajak, dans med billedkunst, øppe netting med hvad som helst. Og hele nøglen til at gøre det, det er iscenesættelsen. Det er, at man har en idé og begynder at iscenesætte folk. Sige, jamen kunne det ikke være fedt med urban netting, hvis vi laver det her miljø? Jo, hvorfor fatte urban netter henne? Sumobryder skal vi også have ind. Jamen hele det der med at skabe noget dynamik, og det er det, der giver forandring i byrummet. Det er, at man kommer ind i byen og får en oplevelse. Det er mere værdi. Det er ikke noget, man sådan har gået derind for. Det er, at man er derinde, og lige pludselig opstår der noget, hvor man går hjem med en oplevelse. En oplevelse af at være en pulserende by. Det man skal huske, det er, at gode oplevelser, de sætter sig faktisk som minder. Og minder, det er noget, man husker tilbage på, som regel med et smil. Og det er det, eventen kan. Det er, at den kan gå ind og give de der blink og oplevelser i et byrum. Det eventen også kan, det er, at den kan skabe værdi. Og hvad er værdi? Det er et ret stort spørgsmål. Er det cool cash, tal på bundlinjen? Eller hvad er værdi? I mit perspektiv, så kan værdi være rigtig mange ting, især hvis man kigger på en by. Der er en vigtig værdi for borgere. Man kan få overraskelser i bybilledet. Der er fornemmelsen af at være en pulserende storby og kulturby. Mulighed for at blive en del af det her kulturelle vækstlag. Det kan være, at man har en hobby, som lige pludselig bliver inddraget på kryds og tværs, fordi der lige pludselig er et vækstlag, der begynder at skabe ting ud af ingenting. Og sidst men ikke mindst, er der identitet for borgeren. Jeg er en levende by. For forretningslivet, der er lige pludselig mulighed for at styrke sit brand. Flere folk i byen giver mere vækst, eksponering på en anden måde, og bliver en større del af bybilledet, ved at man støtter op om de ting, der sker rent kulturelt, og sørger for, at der sker nogle ting. Og så det store spørgsmål, det er, hvad kan det give for Aalborg? Jamen det kan da få skabt en masse mere mediebevågenhed. Vi kan få tiltrukket investorer, der kan skabes kulturelle fusioner og synergier. Og vi vil både være nordjysk hovedstad og en kulturby, når de her ting sker. Hvis vi lige pludselig har alle mulige små ting, der begynder at poppe op på kryds og tværs, og nogen til at koordinere det. Og jeg tror faktisk på, at den nye vækst, eller det kreative vækst der i Aalborg, det kan blive et nye guldår, hvis vi tør bruge det. Vi har så mange kreative kræfter, som er lukket omkring sig selv. Og hvis vi tør, og byen tør,
se muligheder i stedet for begrænsninger, samarbejde på tværs af erhvervsliv, kommune, kulturelle aktører og det kreative vækstlag, jamen så er det lige pludselig mulighed for at skabe den synergi, den fusion, der gør, at nye ting skabes, stadig med ære og respekt for det, vi er bedst til, men at begynde at gøre de ting, der gør, at byen bliver levende. Så hvis jeg bare har en løs idé til, hvordan man kunne lave noget. Eksempelvis, da på spillet stod der 10.000 mennesker i kø og bare stod der. Hvis man nu havde sagt, at vi skal have noget, mens de står i kø, med det formål, at skal vi sige, de bruger 10 kroner ekstra, så havde man 10.000 mennesker gange 10 kroner, det er 100.000, til at lave en event. Eksempelvis, folk går derhjemmefra, 100 eller 10.000 glade mennesker har fået en mere oplevelse, og de har fået den gratis, fordi den var finansieret. Men de har fået en oplevelse i skoven af ikke at stå og vente, men at der fandme er sket noget inde mellem træerne. Så derfor, så mener vi, at på tider der sker noget, så vi etablerer Creative Task Force, CTF, her 2013. Der skal være et sted, hvor for dem, der vil lave event, kan få den uddannelse, der skal til for at lave det, gå hjem og arbejde på kryds og tværs. Vi håber, at Aalborg vil bruge os som mellemled mellem forvaltninger. Vi håber også, at de andre kulturinstitutioner vil begynde at bruge os, erhvervsliv bruge os, og især jer for det kreative vækstlag vil begynde at bruge os. Så vi begynder at få gang i nogle af de her dynamikker på kryds og tværs. Og det er ikke noget, vi bare siger. Vi vil gøre drømmen til virkelighed, og vi har ambitioner om at bringe Aalborg tilbage på landkortet som en international, kulturel, stor by. Tusind tak for jeres opmærksomhed. Her på Værk 9000 hjemmeside, Værk 9000.dk eller på Facebook. Tak for det.